Menuen står på pikvarer i dag. Og du kan godt se, det er jo fileter, jeg har her. Men det er fordi, jeg har simpelthen fileret dyr. Det vil sige, at jeg havde allerede skåret hovedet, og det er ude om bord. Men lige for at give det sådan et ekstra pift, så er jeg lige ved at koge fong af her. Det er simpelthen skind og ben fra fisken, og så er der en gulerod og et enkelt bladselleri, og så et skalotteløg, der lige er i. Og så vand og hvidvin. Og nu er der jo ikke duft på video, men I kan jo godt se, at der er en masse kram i det vand her. Så her lige om et øjeblik, så hælder jeg alt af på nær væsken, og så skal de bare bullerkoge, så det reducerer. Og så er jeg lige i gang med at snitte lidt gulerødder og lidt selleri og lidt løg. Ja, så blev væsken hældt fra. Og det er jo ikke sådan en hel masse, men nu skal det lige over, og så stå og bullerkoge. Fuld hammer. Og så skal vi lige have svits og grøntsager herover i den her gryde. Så er der bare fuld gang i vognen her. Og grøntsagerne, de steger også. Og så er der nok nogen af jer, der siger, hvorfor bøvler han med at lave det fong der? Det er simpelthen fordi, at hvis nu der bliver sådan deciliter kraft her, så kommer det simpelthen til at give så utrolig meget mere smag til sovs eller suppe, eller hvad fanden man kan sige, det kommer til at være i. Så det kan anbefales. Så er fiskefongen ved at være reduceret. Der er ikke meget tilbage her. Så det skal jeg over i her sammen med godt med hvidvin. Sådan, fiskefong og hvidvin er kommet over i det grønne, eller hvad det hedder, når det er gulerødder, selleri, løg. Får det lige lov at stå her og reducere lidt igen. Og så er det fløde. Nu er det sådan ved at have tyknet sig sådan så nogenlunde. Så nu får det lige cirka en deciliter fløde. Så skal det lige koge op igen. Jeg har lige givet det salt og peber her for lidt siden. Ja, så har det vel fået cirka et par minutter her, og det har lige fået lidt cherrytomater og er ved at tykne sig sådan, så nogenlunde. Så nu får jeg simpelthen bare sådan med pikvarer her, som nærmest som låg. Og I kan jo nok se, at der er ovn på her, og det tager vi jo bare lige som en ekstra delikatesse. Sådan. Du kan godt lige få en anelse sovs ovenpå. Ja. Og så er det simpelthen 5 minutter i ovnen til fisken er færdig. Den skal absolut ikke have for meget. Ja, det blev en tur på komfuret i stedet for i ovnen her. Så 10 minutter tror jeg, det har fået. Men sådan lige for at vise, hvordan det
Jeg vil i hvert fald helst ikke have det, at det har fået for meget, fordi så synes jeg, det bliver kedeligt. Yes, færdig resultat her. Præsentationen kunne nok have været lidt bedre, men smagen er kanon.